Hvis det er første gang, du skal lade en elbil, så viser vi dig her, hvordan det kan gøres, for det er faktisk ret enkelt og nemt. Allerførst så skal du lige kigge efter, om laderen er ledig, og om den virker. Og hvis den lyser grønt her rundt om, jamen, så er det et tegn på, at den er helt klar til at blive plugget ind i din elbil. Så vi tager ved den her. Den er lidt tung. Og så skal du lige pille det nederste af modtagerstikket af, fordi det her er jo en lynlader, så det kommer til at gå stærkt. Sådan der. Og så går vi over til apparatet her. Og så skal vi først sige start. Det kan være lidt forskelligt fra lader til lader, men det her det er sådan en meget gennemsnitlig lynlader. Så siger vi, at vi vælger den her, fordi der jo var 2 stik heromme. Og så siger den opladningskort. På med dankortet. Og så siger den, ja, jeg vælger nummer D. Det er på den her, det kan også være 1 og 2. Det er lidt forskelligt igen. Så går den i gang med en godkendelsesfunktion. Og så lige om lidt, så vil knappen herovre på bilen begynde at lyse grønt, fordi den så er i gang med at lade. Når du er færdig med at lade din bil, så kan du stoppe opladningen inden fra skærmen i bilen, eller på skærmen her på ladestanderen. Du kan dog nogle gange opleve, at du ikke kan få stikket ud igen, ligesom jeg har svært ved her. Så vil det næsten altid være løsningen, at du låser bilen, låser den op igen, så kan du hive stikket ud, og så kan du komme videre på farten. Det er simpelthen meget enkelt og helt ufarligt.